that I love you. Hej så derude, og velkommen til Weekend for Dummies. Huh? I dag der er det, vi snakker om kropsidealer og sådan noget her. Det er, fordi der var en af jer derude, en af mine dejlige følgere, der spurgte, om jeg ikke kunne lave en video omkring sådan tykke og tynde, kvindekroppen, et eller andet. Og det tænker jeg, det lyder som en pissegod idé, men ja, vi er ikke feminister på den her kanal. Så at i dag, der skal vi sgu også have mændene med. Det handler både om kvinder og mænd i dag, vi skal bare snakke om skønhedsidealer. Da jeg, var yngre, for et par år siden, så var jeg meget sådan, også på grund af medierne, var jeg meget sådan, at alles kroppe er flotte, om du er tyk eller tynd, eller om du... Altså, jeg var meget sådan, at alle skal bare være glade med, at de ser forskellige ud, og sådan, ja. Yeah. Det var sådan, jeg så verden, og det, når jeg tænker over det nu, så synes jeg, det er meget forkert at se verden på den måde, fordi at det er ikke sundt for dig at være tynd eller være tyk. Jeg tror også, det vigtige er, at der er rigtig mange derude, der ikke forstår kost og alt det her, fordi medierne ude kommer med de nye kurer hele tiden, som alligevel ikke dur. Og at folk forstår bare ikke rigtigt, kroppen og næring og ernæring og alt det her, og bliver lidt hjernevasket om alt muligt. Så at for mig der er det bare rigtig vigtigt, at man så sund og rask ud, og for mig der handler det ikke om, at man skal have kæmpe muskler og alt muligt. Fordi du kan jo faktisk også godt være rigtig, rigtig usund indvendig. Det er der jo rigtig mange fitness dudes and girls, der er, fordi de spiser ekstremt meget kød med den der proteinmyte, og de tror rigtigt, at de skal se i og over ud og sådan noget. Så mange af dem, der i hvert fald er i den branche, de har det sgu ikke godt mentalt. Det er sådan nogle, der craver rigtig meget sukker, der har et rigtig, rigtig dårligt forhold til mad, der sulter sig selv og sådan noget. Så det vil jeg overhovedet ikke anbefale. For mig der handler det om, at man ser sund og rask ud. Altså man har en glødende hud, man størrelsesmæssigt, at man ser sund ud. At man, når man kigger på en, og man kan se personen, ser sund ud. Og det tror jeg bare er rigtig vigtigt, og lige meget om du er en mand eller kvinde, at du ser sund og rask ud, at du er glad, at du har glæde med det, du spiser. Altså den mad, du putter ind i din krop, det er, hvad skal man sige, din benzin. Og det er der rigtig mange mennesker, der ikke rigtig forstår, hvor vigtigt det er at leve skidesundt. Og det er også derfor, jeg virkelig promoverer den veganske kost, den veganske livsstil, fordi det er den eneste løsning. Jeg har lige set en dokumentar, der hedder What the Health, som handler rigtig meget omkring det her med, at mange mennesker derude overhovedet ikke forstår, forstår sig for kost. Og der er også rigtig mange, der er blevet uddannet inden for kost, som ikke rigtig lærer så meget om kost. Og det er sgu lidt en ond cirkel, at folk derude får noget information, og så er det faktisk ikke rigtigt det nu er. Jeg håber, den dokumentar kommer snart på Netflix. Jeg har set den, man skulle have et login og sådan noget, så det kan jeg ikke lige give, desværre. Men den her What the Health, det er de samme mennesker, der lavede Cowspiracy, som har lavet den her dokumentar, den er pissegod. Men der er det vigtigt, at man både ser, man ser godt ud, man ser, altså man har det godt med sig selv, at du er frisk, at du er glad, og at du ser sund og rask ud, fordi at jeg ser så mange YouTube-kanaler i hvert fald, hvor man virkelig kan mærke deres humør, enten eller de er sådan et eller sådan, altså at man kan mærke deres, at de ikke har det godt med deres, at de ikke slapper af, at meget sådan, at deres content bliver meget sådan sådan skuespilagtigt. Det ser jeg rigtig mange amerikanske YouTuber gøre. Der er også nogle gange, det er også lidt derfor, jeg er blevet stoppet med at se så meget YouTube fra... Bare lidt stoppet med at se generelt YouTube fra mange sådan individuelle personer, fordi jeg nogle gange synes, det bliver lidt fake. Whatever, det skal vi ikke snakke om. Men altså for mig, der handler det bare om, at man ser sund og rask ud, og man opfører sig sundt og rask. Altså at du behøver ikke at have en sixpack eller have en total flot lækker mave eller noget af den stil. For mig
For mig, siden jeg blev veganer, der har min krop ændret sig rigtig meget. Jeg har fået sådan min drømmekrop, eller om man nu siger, altså jeg har tabt alt det animalske fedt, og det ligner, at jeg træner og alt muligt, hvilket jeg overhovedet ikke gør. Altså okay, jeg begynder at løbe nu, men jeg træner ikke rigtig særlig meget, og det er kun den veganske kost, der har gjort, at jeg ser sådan ud, som jeg nu gør, og det føles fantastisk, at man ikke, at man bare ser sund og rask ud og har det godt. Selvfølgelig fokuserer mest på det plantebaserede og ikke olie og salt og sukker, som selvfølgelig gør en tyk og sådan noget. Men bare det her med, at man får et sundt forhold til sin egen krop, det lavede jeg også lige en anden video om i Weekend for Dummies. Men for mig, der synes jeg bare, at det er rigtig vigtigt, at I derude, I får et sundt forhold til mad. Fordi når jeg har et sundt forhold til mad, så er det, at det her med at være tyk og være tynd, det bliver slet ikke nogen bekymring. Fordi at det, der gør dig tyk, det er det animalske fedt. Og det er også selvfølgelig sukker og olier og alt det her. Og det er rigtig, rigtig usundt at leve sådan, fordi du er ikke glad i hovedet. Du kan let blive stresset og skal have sukker eller noget af det stil. Altså man kan ikke slappe af i kroppen. Men hvis vi skal snakke om min generelle mening om det her med skønhedsidealer og kropsidealer og alt det, eller kropsidealer hedder det ikke, skønhedsidealer, kropsidealer. For mig, der handler det bare om at 100% at være sund og rask. Fordi når jeg ser en overvægtig pige eller en virkelig tynd dreng eller noget i den stil eller omvendt, altså, så ser jeg et menneske, der ikke ser et usundt menneske. Det handler overhovedet ikke om vægten. Det er ikke det handler om. Det handler om energien. Det handler om, at hvis du kigger på nogle folks hud, at den kan være rigtig mat at se på, hvis man ikke spiser sundt. At altså, det handler meget om det her med, at man udstråler, om man er sund og rask, og man er glad, og man er frisk og sådan noget. Og det jeg ved ikke, om det er en anden måde at se skønhedsidealer på, men for mig, der ser jeg ikke, at man er sund, eller for mig, der kan du sagtens have en flot krop, og så alligevel spise forkert. Det ser jeg virkelig meget med den her fitnessbølge, der er her. Jeg ser så mange spise så usund og have et så usundt forhold til mad og alt det her, så det er kun træningen, der gør dem lækre, i stedet for, hvad skal man sige, maden. Så de er nødt til at træne hele tiden for at se godt ud, i stedet for at spise godt og så ikke behøves at træne så meget og sådan noget. Men ja, altså det er sådan lidt min mening om kropsidealer, både kvinder og mænd. Der er ikke nogen forskel, fordi kvinder altså, og mænd, altså det er vigtigt, at begge ser sund ud. Altså det for mig, at we equal. Der er ikke nogen, der er bedre end den anden overhovedet. Det handler bare om at se sund og rask ud, og mentalt at være sund og rask. Altså mentalt, psykisk og fysisk at være rask og leve sund. Og det er den plantebaserede kost, den veganske livsstil. Fordi at du får et sundt forhold til mad, og fordi at du får en fantastisk krop. Hvis du spiser rigtigt, hvis du udelukkende fokuserer på at spise plantebaseret. Selvfølgelig kan man have en masse cravings en gang imellem, og vil spise en masse is og alt muligt chokolade og alt det her. Det er også dejligt, og det skal man da også bare gøre. Men at man ikke gør mad til noget sygeligt, at det ikke skal, altså man ikke, altså som jeg sagde i en anden video, man ikke tæller sine kalorier og alt det her, fordi det, man får et anstrengt forhold til mad, og det er bare ikke særlig sundt for dig. Men ja, jeg har ikke så meget at sige, når det handler om at være tyk eller være tynd eller alt det her, fordi at for mig, om du er tyk eller tynd, så er det alligevel usundt at leve på den måde. Altså du skal bare være normal, altså have imellem det, altså sund og rask ud, være glad, om der hænger en lille dælle, altså hvis det er noget, du går meget op i, så kom og spis vegansk, fordi det er, jeg kender ikke nogen veganere, der er tykke eller tynde, eller der, de har bare en dejlig krop at se på og så sund og rask ud, og det er bare mega lækkert, og det er bare sådan, det skal være. Så jeg håber, jeg er derude, i hvert fald fra mit perspektiv, kan forstå, at det overhovedet ikke handler om at være tyk eller tynd. Det handler om at have et godt forhold til mad, og det handler om at se sund og rask ud, at man der er liv i en, at man ikke ligner en eller anden død fisk, som har mat hud eller har, altså det handler om du ser sund og rask ud,
om du er glad, om du er frisk, hvordan du opfører dig, fordi maden, altså hvis du ikke får det rigtige mad, så opfører du dig heller ikke. Skal du ikke slappe af, så er der angst og stress og alt det her. Ja, det er vel bare det. Men ja, I må have en fantastisk dag, og jeg håber, I kan lide den her video. Vi ses i min næste video. I må have en dejlig dag. Farvel.